sommerhus. Et sommerhusland? Ja. Okay. Så kom vi til bagefter Tivoli, og bagefter en kop kaffe, og bagefter et vi, og bagefter en fjuse, og bagefter en parti, og bagefter en restaurant. Hvem var det, der kom til det? Det var mig og Ellie. Hvad skete der med hajerne? De døde. Og De så, blev skudt, ja, ikke? Eller hvad? ja, det kunne faktisk få den her skudt. Også mig med sommerfuglene var jo heldig så hurtigt, at jeg ikke kunne nå at skyde os. Og så var vi inde i huset og lukkede vores dør. Og så kunne jeg ikke gøre det, fordi vi også havde låst vores dør. Og så havde jeg taget mig og Ellie taget jægerens snøgle. Nå, Om skov. hold da. Og hans sko? Ja. Nå, okay. Fordi at vi troede, at han ikke var en jæger.